forhandlinger om en vækstpakke. Netop nu er Danmarks bedste taekwondo-kæmpere i Island for at kæmpe mod deres nordiske brødre og søstre om, hvem der er bedst. En af dem skiller sig rigtig meget ud fra de andre. Hun hedder Lisa Lenz, og hun er ikke bare skrap til kampsport. Hun er også kåret som Danmarks smukkeste kvinde. Og for nylig repræsenterede hun vores land i Miss World-konkurrencen. Mød Lisa Lenz, 22 år og Danmarks seneste repræsentant ved verdens mest prestigefyldte skønhedskonkurrence, Miss World. Den tager vi igen. 177 cm iklædt diadem og stiletter. Men sådan her har hun det bedst. Lad os gå ind og træne. Lisa træner i øjeblikket 2 gange dagligt i Gladsaxe Taekwondo Klub. Spark og slag skal sidde helt perfekt før det nordiske mesterskab i teknik denne weekend. Jeg kan godt lide at sætte mig nogle mål, som jeg gerne vil opnå. Det betyder, at jeg udvikler mig, og det er sådan set det, der gør, at jeg gerne vil være den bedste til de ting, jeg foretager mig. I december var Lisa i Johannesburg for at konkurrere med 108 andre piger om Miss World-titlen. Det er nogle fantastiske billeder, når man kigger dem igennem. Og her der har jeg så min fantastiske finalekjole på. Lisa nåede ikke blandt de 15 sidste finalister, men fik en stor oplevelse. Det var den her specielle syde taekwondo-dragt, jeg havde på til talentshowet til Miss World. Livet har dog langt fra altid været lyserødt for den 22-årige Miss Danmark. Som 9-årig flygtede Lisa med sin søster og sine forældre til Danmark fra Hviderusland. En tid, som Lisa har lagt bag sig, men alligevel en opvækst, der har stor betydning. Jeg vil nok beskrive min barndom som en hård barndom. Jeg har været igennem nogle svære ting som barn, som ikke alle børn burde gå igennem. Men jeg tror helt bestemt, at det har gjort mig til den person, jeg er i dag. Efter Miss World har Lisa fået tilbudt flere modelopgaver. Men foreløbig holder hun fokus på sporten. EM bliver afholdt i Portugal i slutningen af 2009, og der håber jeg på at kvalificere mig og vise et godt resultat. Hvad hvis der lige pludselig byder sig en modelopgave? Så må jeg vælge det fra lige på det tidspunkt, men må ikke det går. Lisa Lenz er i Island for at forsvare sin titel. Hun er sygdobbelt nordisk mester i taekwondo. Og så, mine damer og herrer, om en halv time går det igen løst.